Nom, nom. Var det en god kage? Ja, mega. Okay. Hej. Hej, velkommen til gårdsrestauranten. Hvad skal det være? En vandmelon, tak. Okay. Skal du ikke sætte dig ned? Jo. Godt. Her. Tak. Hey, forresten piger, jeg holder en faktisk kostymfest. Nej, hold kæft, hvor er jeg dum. Halloweenfest i aften, så kommer jeg ikke. Jo, selvfølgelig. Yes, det Nå, kan så ses vi. Ja, hej. Ja, farvel. Fuck, det er et stort fugl der udenfor. Ja, den er pisseirriterende. Nå, jeg må hellere pynte mit hus op. Han er jo rig, så han har sikkert nogle helt vildt fede ting. Ja, jeg glæder mig mega meget. Nu er vi her. Ding dong. Ja, hallo? Hej, se nogle flotte kostymer. Tak. Dit kostyme er også ret flot. Tak. Kom indenfor. Det foregår om i baghaven. Så kom med. Okay. Wow, du har godt ikke en fed hue. Tak. Wow, det er en højlytte. Ja, det er det nemlig. Og jeg udfordrer dig til at hoppe ned fra den højeste platform. Jeg ved ikke helt. Kom nu. Kun hvis du også hopper med. Okay. Kom. Shit, det vil jeg aldrig have tur. Jeg tror bare, jeg venter her og ser, når de kommer ned. Så er vi oppe. Jeg ved ikke, om jeg tør. Kun hvis vi hopper på samme tid. Okay. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Var det sjovt? Ja, det var det. Hey, I burde se figureriet. Okay. Okay. Jeg tror, det er bedst at se det ude fra nummer 2 vippe. Okay. Skal vi ikke gå op? Det skal I. Jeg skal affyre det. Okay. Okay. Ja. Nå, er I klar til at tænde den her bad boy? Ja. 3, 2, 1. Wow. Wow. Ej, hvor er det pænt. Lige nu er det kun en, der skyder. Det ved jeg godt. Jeg vil gerne se det tættere på. Lige nu er der kun en af dem, der skyder. Nu er den nået til nummer
Nu er jeg helt våd og mit tøj er vådt. Silas, hvornår må vi gå hjem? Når vi har fået kage. Holy krabbe! Kage. Jeg elsker døre. Kom så, let's eat some Fuck, cake. der er meget kage. Hvem gjorde det? Hvem smadrede de den der? Bjørk og kæft. Det er lækkert. Bjørk. Nå, jeg er træt. Jeg går hjem. Okay. Vil du med? Jeg skal bare spise noget mere. Jo, Jeg skal bare lige spise noget mere kage. vi ses i morgen. Det er godt nok Haha, jeg skal bare en kubjertun med hjem. Jeg er mega stolt af mig selv. Nå, jeg skal ind her. Ja. Okay, ups, forkert vej. Jeg Nu tror, er det du, er bror. Jeg skal herind. Jeg skal have en cookie. Jeg skal op. Op på min seng. Nå, nu er jeg klar til at sove.